Når nu Nissebanden, der sidder også nogle andre steder, sådan rundt omkring, der også lige skal se, så jeg kører der lige en tur rundt, så får I set. Så har I set Jonas altså. Jonas, når... Jamen der. Så har jeg fat i dig. Jonas, når Nissebanden, de er ude og køre deroppe, hvordan kommer de rundt? Tager de bussen? Nej. Nej, tager de toget? Nej. Det er der jo heller ikke ret mange andre, der gør i øvrigt. Men hvordan kommer de rundt? Med slæde. Med en slæde, og hvilken slags slæde? Sådan en træslæde. En træslæde, ja. Og er det en stor motor, der er på sådan en slæde? Der er ikke nogen motor på. Hvad er der så? Hunde. Hunde? Hvad vil du tro? Er der 2 hunde, eller er der 10-12 hunde? 10-12 hunde. Der er 10-12 hunde. Jamen, der er jo ikke det, du ikke ved. Hvad hedder det? Ved du noget om, hvordan man styrer de hunde? For der er jo ikke noget ret. Man slår med en pisk. Ja, det er sådan en pisk. Se, jeg har taget min gamle hundeslædepisk med. Gider du hoppe ned og tage i enden, altså af snor af pisken? Så, for de skal se, hvor lang den er. Så prøv at gå baglæns. Baglæns, og så løft op med hånden. Sådan der. Og så skal vi se. Se, når I ser den her længde, så vil jeg fortælle jer, at det er faktisk kun den halve længde. For det her er den rigtige gamle pisk, som vi brugte til at styre hundene med. Og den er knækket, så det er kun halvdelen. Tak skal du have. Du kan godt gå ned igen. Fordi nu vil jeg så let. Jeg bare fise af. Godt. Men tak for hjælpen, og vi glemte at klappe. For du kunne det hele, det var godt. Jeg vil nemlig prøve at lære jer, hvordan man kører, hvordan man styrer